Hej, onkel. Hej, onkel. Det er den mest latterlige parodi på en bryllupsrejse, jeg nogensinde i mit liv har været på. Hvad har du? Men nu gider jeg heller ikke mere. Jeg tager hjem. Ja, det gør du. Bare for noget. Okay. Hvad vil du? Jeg skal gerne finde min sut. Du har den om halsen. Undskyld lejligheden. Kan du sige alt det der på tysk? Nej, hvorfor det? Jo, for nu er pelserne lige hælde på os. Det er dog. Skal vi ikke stikke af? Ja, det kan sgu da ikke nytte noget. Oh, det må de undskylde. Børn. Har I set onkels kraveknap? Nej. Så lige dog efter den. Ja, ja, ja. Det må jo være her, ikke sandt? Men du har jo haft den. Jo, selvfølgelig har jeg haft den. Jeg stod jo ved den. Det tror jeg vil være, når jeg bliver stor. Hvad for noget? Striptiserene. Der røg faget med korsettet. Nej, vi skal ej. Vi bliver der her i nat, gør vi ikke, onkel? Nej, det gør vi skal ikke. Nej, vi må videre. Nej, vi har bestilt hotel ved os i den lille by, der ligger dernede. Nå. Det er fandme for dårligt. Vi skulle aldrig tage med. Nej, undskyld, vi har hovedet eksisterer. Hov, skal I ikke køre til en anden godnat? Så er der en mærkelig brudepar. De er da så hyggeligt. Onkel, jeg tror altså ikke, det bliver så nemt for dig at få sendt os hjem. Hvorfor? Nej, for vi har ingen pas. Så du sådan set smuglet os ud. Smug! Hey, yes. Vi må gøre noget. Hvad gør man? Ild! Ring til politiet! Polizei, hier ist Razzia, bitte folgen Sie mit. Papa, Razzia? Nej, also, mein Name ist Erik Lund aus Autos, das ist meine Frau. Ja, ich möchte mit dem dänischen Konsul sprechen. Es gibt keinen dänischen Konsul hier. Aber sag mal hier einen Advokat. Straks ved solopgang i hold, lol, lol.